Godmorgen. Kunne du tænke dig at spille Dota med mig og Fede? Nej, tag du da bare god tid. Velkommen til Hvorfor du skal spille Dota 2 med mig og Fede. Dota er et spil, der spilles 5 mod 5, hvor det handler om at dræbe modstanderens base. Man kan spille sammen, eller man kan bare gøre som Fede og bare løbe afsted som en hovedløs høne. Han kunne finde på at løbe til højre, den her vej, eller den her vej, så noget helt tredje. Hver især vil lede ham til sin visse død. Men hvorfor skal jeg spille Dota 2? Mig og Fede mangler nogen at spille med. Og I tænker sikkert, at det gider vi ikke have noget at gøre med. Men I må have spist søm. Dota er ligesom League of Legends på mange måder. Men i Dota er det bare meget nemmere at... Lad mig bare sige, at du kan bare en hel masse ting. Og det er sjovt. Prøv at se med. Og hvad tror du så sker nu? Bang! Lad os lige prøve at se det en gang til. Hov. Der er sket noget nyt. Den her lille bille. Den dør med det samme. Men den her lille bille... zoom ind. Ja, der er lige en lille pik. Derudover så har vi også nogle lidt sødere mennesker, end dem, der er i League of Legends. Så siger du sikkert, jeg vil egentlig bare gerne spille League of Legends. Vil du ikke lade mig være i fred? Amumu, Blitzcrank og Ashe. De kunne også hedde Clockwork, Pudge og Draw Ranger. Så er der stadigvæk masser af fede andre helter, man kan prøve. Så prøv at se en god montage. Shannon, we're 10 minutes in. Yeah. It's time for trivia. Okay. What is the square root of the sum of the cooldown of Roshan's abilities? All right, that's a stupid question. Next. It's a whole number. Normally. Say it again. What is the square root of the total cooldown of Roshan's abilities? I don't know. 2. That is very, 4. very bad. 8. Tapos ang boxing! Iisama! Uy! Teka lang! 12. One They're of those. dying! Cast the fight! Carl? Looks like there's gonna be a trade. Panatic! Oh my God! Sir Jim! Panatic victory! Dahil kita na ako times 3! 30 game! Easiest money of my life! Synderen is trying to sabotage this cast. As you can see, the faceless boy dies. Så hvorfor ikke prøve Dota 2? Jeg har lavet en video, og I har lavet 0. Okay.